se på vejret, at alle minus A gange M, det betyder, at det skal regne. Du kan se på træerne, de billeder, der er meget vildt. Det betyder, at fra mine beregninger, vinden kom fra øst, og regnen kom fra vest. Og træerne, det viser, at det regner faktisk fra begge sider. Det er lidt mærkeligt, fordi jeg tror, at vi får en orkan i år. Og det vil medvirke i mange oversvømmelser i de danske landsområder. Og det bliver oversvømmet. Og hvis korn kommer til at blive ødelagt, så vi har ikke så meget mel i år. Det er jo ikke så godt. Så ja. Jeg har hans marker. Vi er så 2 forskere fra Danmark. Og vi har fundet ud af, at det kommer til at regne i år. Og det kommer til at orkan, så vi skal passe meget på vores korn og vores fisk. Jamen, jeg vil gerne sige tak for jer. Så tak.